Vi fik set 16-årige siddet her i finalen. 100 meter væk i Jakob Severin på hver 3 var nede på 1:02,76. Den hurtigste var på hver 4 runder med Stine Støber Berlin 1:02,86. Og Sandy Evers kommer ned på 1:02,90. Det er blandt 2, og han er lige i øjeblikket hurtigst ude. Han ligger blandt 3. Come on.